Vores udfordring de næste 48 timer, det er at prøve at se, hvad kan vi sætte gang i af fed ungdomskultur på Læsø. Det er nemlig rigtigt, så velkommen til Læsø og til dokumentarfilmen 14 år ud af klappen. Lærke er Nordjyllands helt egen danser og gøjler og en del af Swing of Joy. Mikkel er en ferm guitarist, og så er han en del af Under Kniven i Hjørring. Nej, jeg fik også, at du gik ind på toilettet. Og jeg selv hedder Malte, og er hverken dansemus eller guitarist, men derimod en del af Ung Kult. Så kan du ikke sige, at du ikke er med. Anders er vores dygtige kameramand, og så er der også lige ham, der klipper det hele bagefter. Nu er de 48 timer så i gang, og nu sidder vi så på her. Ja, det var ret meget på Læsø foran. Jamen det er jo kun lige nu, der Ja. Vi kan se, at der ikke er sket en skid på Læsø i forhold til Iværk de sidste 3 år. Det er rigtigt. Og det er jo ikke fordi det så er en ø, der sprudler af ungdomskultur. Så man kan sige, kunne vi give det et skud? Ja. Ikke et skud, ikke tankkultur, det er de så rigeligt af i forvejen, men et skud ungdomskultur, som ligesom kunne booste og sige, nå, men det kan jo godt lade sig gøre for helvede. Okay, så måske noget, der kan få noget ungt ind i alt det, der allerede er der. Nå ja. Ja, tag ind i det eksisterende. Ja. Men lidt mere ungt. Ja, meget mere ungt. Tankkunst er fandme gammel. I hæfter for meget ved tanken. Det er kunst. Mission Skab ungekultur på Læsø begynder på Læsø Efterskole. Hvad er det første, vi gør i dag så? Jeg vil gerne ud i Storhaven. Storhaven? Hvad er det for noget? Og der er bondegård, hvor der også er unge her. Som arbejder? Hvad kan vi så lave der? Vi snakker med dem. Okay, ja, for at finde ud af, hvor Det vi kunne kan vi lave. Ja. Så må det være første mission. Og det er tæt på salgsyderiet. Dit elskede salgsyderi. Ja. Så kan vi så lade det. Der må også være nogle unge arbejdere og sådan noget over sommeren. Tænker jeg. Vi bor på det, der snart bliver en spritny efterskole, og her faldt vi i snak. Så er vi her. Ja. Velkommen. Tak for det. Jeg har med. Dag, Helge. Ja, Malte. Hej Malte. Lærke. Hej Lærke. Velkommen til det. Og det er Anders. Og det er Anders, der filmer. Vi mødte nemlig Helge. Han er manden bag den nye efterskole. Anders, han filmer lidt. Det er godt. Fedt projekt, I har gang i på Læsø. Ja. Og jeg fik sådan lyst til at spørge, hvad I havde forestillet jer, I skulle have ud af det på de her 48 timer. Ja. Altså vi vil gerne sætte gang i nogle aktiviteter, og måske sådan udbrede ideen om, at man som ung godt kan sætte nogle ting i gang selv. Og der faktisk er nogle måder at få nogle penge til det på. Så det vi kommer til at gøre i løbet af de her 48 timer, det er jo ikke sindssygt avanceret. Det er mere for bare lige at gøre noget, der gør opmærksom, så man kan sige, hvad får du på det der? Ja. Altså sådan. Måske sådan lige så nogle frø i forhold til sådan, det er muligt. Ja, men det er fedt, og man kan sige, det er så vigtigt med den der inspiration, fordi jeg tror, altså det er sådan lidt komplekst, fordi når man kommer til sådan noget, så siger man, det er ikke meget, der sker, men ved du hvad, der er måske i virkeligheden den største koncentration af foreninger. Men det er jo drevet af mange af de samme kræfter, og måske også nogle ældre kræfter. Så det her med de unge, hvordan får de en stemme i det der, og hvordan får de tid til at bringe det på banen, fordi de kan måske have lidt svært ved at tænke, gud, kan vi også det? Så det er det der med den der inspiration. Det er fedt. Jamen så vil vi prøve at køre ud på Læsø og se, hvad der sker. Se, hvad der gemmer sig. Det kan være, vi ses til kajfest i aften. Så Ja, det kan vi garantere, så sidder vi ind i hinanden. Ja, det er godt. Hej. Planen er klar. Vi bliver nødt til at snakke med de unge, inden vi bare begynder at lave noget. Jeg er til lidt videre over, hvad der foregår lige nu. Men et godt tip, når man laver sådan noget, det er bare go with the flow. Bare til dig, Anders. Okay, vi følger bare med, eller Bare følg med, så se hvad der sker. Lige pludselig så kan Lærke finde på at begynde at danse, og Mikkel lige spille guitar. Så er det fedt. Er du her fra Læsø? Nej, jeg får ikke fra Læsø. Okay. Hende der bare kommer fra Læsø. Vi vil gerne høre, hvor er de unge, og hvad sker der, når man er ung på Læsø? Det her det er Marie Krogstrup, og hun bliver vores vej ind til et spændende eventyr. Jamen altså, de fleste unge de flytter jo over efter folkeskolen, så der er jo mange, der er lige over i et par år på fastlandet. Ja. Så det er jo nok det. Og så er der nogle få tilbageflyttere.
Er du tilbageflytter? Nej, jeg er bare i løbet af sommeren. Okay. Jeg bor her ikke fast mere. Men hvad laver du så, når du så har fri? Altså, hvad laver du med andre unge på Læsø nu? Altså, i dag skal vi på traktortur. På traktortur? Med 40 unge med en masse andre. Hvorhen? Hvornår? På Rønnerne klokken 1:30. Fedt. Så skal vi bare Hvad skal vi så? finde på noget her. Vi kan bare lave et eller andet. Altså salgsøderiet er ret tæt på. Er det? Okay, så kører vi derover. Er det crazy? Skal vi have en pandekage? Det kunne vi godt gøre. Vi snakkede med hende pandekagedamen. Og så siger hun, at øllet, det er noget, borgmesteren sælger. Ja. Fordi han ikke bare er borgmester, han har et andet arbejde. Og så kan man bare tænke på, at det kunne være ret sjovt at prøve at snakke med ham om, er der en udfordring i forhold til unge og næste generation? Jamen så prøv at finde hans telefon. Ja, det er så ikke svært, fordi det er bare lige der. Det er bare inde på deres hjemmeside. Hvad? Ja, hej. Det er Malte. Jeg ringer fra et nordjysk... Han skal også til kajfesten. Og han vil godt snakke med os. Det er perfekt. Det er perfekt. Nu må vi prøve at se, om han synes, det er et problem, at der ikke er nogen unge her. Men Fedt, altså, vi tager stadig på traktorturen, ikke? Vi tager stadigvæk på traktortur. Han sagde, I ringer bare. Vi snakker med flere både på efterskolen, på salgsyderiet i Storhaven, og der er noget, der undrer os. Jeg synes, det er sådan lidt halvskræmmende, det her, når vi rundt. Alle dem, vi taler med. Det er som om, der er den der med, at der er ikke nogen unge. Det bliver givet op. Det springende punkt for os er jo, at der ikke er nogen uddannelser. Ikke også? Altså det er jo det er. Altså hvis der er jo ikke ret mange uddannelser herovre. Og så er det jo tit, hvis så du kommer til en storby, så finder du et nyt netværk. Og så bliver det jo svært at vende tilbage, ikke? Der blev født 10 børn på Læsø. 10 børn på Læsø sidste år. Det giver problemer. Jeg kan bare se, det har nok været i 16 eller 17. Der var de 2 årgange, der stoppede på skole. Altså hvor de var, der har de nok været 30, eller nej, de har nok været 30-40 elever, ikke? Det er jo ikke, nu er det jo kun én. Men der er jo heller ikke nogen. Nej, men når de siger, at der går 30 unge ud af grundskolen hvert år med 9. Men det flytter jo efter 8. eller 9. Ja, men hvis alle har den indstilling. Når man er 9, altså nej, ikke når man er 9, men når man går i 9. Ja. Altså sådan, det Og ville godt være 7. en 8. 9. Altså, klasse, der var sådan, vi vil lave en koncert, og så søgte de kulturstarter til det. Det kunne de jo godt gøre, hvis de vidste, at muligheden var der. Ja. Der synes jeg, det var mega fedt at snakke med sådan en som Helge i morges. Ja. Som tænkte, det kan simpelthen ikke passe. Ja. Hvor hvis alle bare giver op på den måde, så er det godt nok svært at gøre noget som helst ved. Hvem er I? Jamen, 40. Vi går og leder efter, og vi kan ikke finde unge nogen steder. Lige pludselig er I 40 her. Hvem er I? Jamen altså, Læsøbo, Okay. Ane Lynge er arrangøren af traktorturen. der bor her på Storhaven. Ja, mine forældre har Storhaven, og så bor jeg jo også her. Jeg har hende arbejdet hen over sommeren. Okay. Og så har jeg nogle kammerater, det er alle sammen næsten overfra. Okay. Dem, der kommer i dag. Ja. Når I skal ud til på noget forfest Vi tager på Rønnerne nu. Altså, Helt ude på Rønnerne. Altså, I holder vi kører ikke rundt. På, på traktoren. Så kører vi ud på Rønnerne. Hold kæft, hvor sjovt. hvor hyggeligt. Det er fucking fedt. Og altså, okay, så drikker I øl. Ja, og vil være for dem. Nej, så er det godt. Anders, du skal jo med. Ja. Det her. Vi har spurgt, hvor er de unge på Læsø? Det her, de er. Det her, det er klasse. Ja, det er Digesten. Du er fælles foto med Digesten. Vi følger bare med. Oplever, hvad der foregår. Det er meget godt, det her.
noterede sig, at traktorturen er en gammel tradition for unge på Læsø. Hvordan er det med, at der så er 40 unge, der hvert år tager herud for feste og have sjov? Sigrid Lynge er Anes storesøster, og traktorturen er en gammel tradition i deres familie. Jamen bare nye venner, tror jeg. Ja. Og så hvis man gerne vil vise nogen øen frem, så er det sådan her. Det er jo fucking kedeligt at være på Læsø, hvis man ikke har nogen venner. Ja. Men hvis man har venner, så er det mega grineren. Vi plejede at tage jo, det er dem her side! Ja. Det må jeg 2018. Ja. Hvad kunne få dig til at blive boende på Læsø? Måske at folk ikke var så fucking lukket. De sidder ned, eller hvad? Nej. Vil I det? Det må I godt. Der er fuck mange hestebamser herude. Jeg bliver spist. Nå, det er jeg ked af at høre, Anders. Jeg synes lidt, vi fik bekræftet noget, som vi har snakket om tidligere, lige før. Hende, hvis familie har en tradition med at være herude, og de har kommet herude i årtier, og hendes onkel og hendes bedsteforældre osv. osv. Yeah. Fortæller om, de elsker at tage tilbage. Og da vi så spørger, om hun kunne tænke sig at bo på Læsø, det ville hun ikke. Så spørger vi ikke, hvorfor? Fordi de er så lukkede. Ja. Og det bekræfter måske lidt det, vi talte om tidligere, at der er en generation, der har givet op på at få de yngre til at blive boende. Ja, okay. Jeg tror, det er det, der bremser ungekulturen, er, at den ældre generation, de er sådan her, nå, det kommer ikke til at ske. Der er jo ikke nogen. Ja. De vil det jo ikke. Det er i hvert fald det, de siger, at der er grunden til, at de ikke kunne se en fremtid på Læsø, og hvis de, som er så initiativrige, har fået 40 unge på en ø, hvor der ikke er særlig mange, til at tage med herud. Ja. Altså, hvis de blev her, så ville der ske noget. Ja, det vil der det. Ja. Men det er jo, altså det her er jo som udgangspunkt en lukket fest og et lukket arrangement. Ja. Men så snart der kommer nogen, altså vi kommer 4 fuldstændig, der ikke aner noget som helst. Og så er vi med det samme, jamen hvis der er plads, så kom med. Så det er jo ikke fordi, de har en lukket mentalitet, om de ikke vil. Det er bare ikke noget, de tænker i. Mikkel, har Læsø, er det blevet trukket op, eller er det blevet trukket ned i løbet af dagen? Det var jo rimelig højt foran. Er det højere nu? Ja. Okay. Altså, jeg er også lidt bange, ikke? Vi skal nok komme hjem igen. Vi kom hjem og gik direkte ned til vores aftale til kajfesten. Det er Anders. Det er Anders, ikke hånd. Det her det er Tobias, og han har siden 2022 været borgmester på Læsø. Jo, det er tak fordi du lige vil afbryde kajfesten. Ja, hvad sker der egentlig for unge her? Ja. Men altså man kan sige, det er jo lidt specielt, ikke? Fordi når man er læsøbo og vokser op, så ved man, at når du er 14 år, så er du ude af klappen, ikke? Så skal du væk hjemmefra, fordi så tager man til fastlandet og bor på et kollega eller skolehjem eller et eller andet, tager en uddannelse og sådan noget. Så kan man forholde sig til, om man gider tilbage på et senere tidspunkt. Men du sagde, så må folk jo finde ud af, om de vil flytte tilbage eller ej. Ja, men hvad gør I ligesom for at gøre det attraktivt at flytte tilbage? Ja, vi vil jo altid gerne gøre noget mere. Selvfølgelig vil det. Vi skal også bare være realistiske, fordi vi skal også være det, vi er. Altså, vi skal jo ikke omdanne Læsø til at være et eller andet indre København eller et eller andet. Det er jo ikke sådan, det er. Man skal også have lyst til at være her, for ellers giver det ikke mening. Men altså hele den her IT-infrastruktur, den er sindssygt vigtig. Ja. Og så at der er mulighed for at komme til og fra øen tit. Altså, det er også bare pissevigtigt. Okay. Men jeg synes bare, at det er forkert at være urealistisk. Det er forkert at sige, at vi skal have alle de der tilbud, som alle andre har til unge mennesker. Det får vi ikke. Altså, det kommer ikke til at ske. Der er nogle andre værdier, man skal være glad for. Det er nogle andre typer, vi skal have herovre. Altså, og det er bare, altså de der unge mennesker, som ikke har nogen form for tilknytning til Læsø, det er næsten muligt. Ja, tak fordi du havde tid til at snakke med os. Det var fornøjelse. Nu er vi over at passe barn over. Ja, tak. Vi ses. Ha' det godt. Det hygger. Ha' det godt.
Fra borgmesterbesøg på kajkanten til kunstnerbesøg i Thorvald Hansens tårn. Goddag. Hej, Malte. Hej, Lærke. Hej, Jens. Og det er Anders. Ja. Hallo, Anders. Hej, Jens. Det her, det er kunstneren Jens, og han skal over den næste uge udstille her på Læsø. God continuity i, at jeg gik sidst ind. Jeg kom først op. Det kan du klippe. Det vi jo måske har fået lidt ud af, det er jo spændende at snakke med dig også som kunstner herovre, for ellers så dem vi har været ude at snakke med i dag, det har jo været unge eller forskellige læsøboere, der har været interesseret i unge, og hvorfor er der ikke så mange unge og sådan noget der. Og vi havde måske tænkt, at vi skulle over og møde en hel masse og lave, og at Mikkel og Lærke måske skulle lave nogle performances sammen med de unge, der var her. Ja. Men vi kan jo se, at alle flytter jo væk, fordi de skal ud og uddanne sig og sådan noget. Ja. Så vi har sådan måske lidt fundet ud af, at vi egentlig ville rykke det et andet sted hen og sige, men nu vil vi godt prøve at huske nogle af dem, der har flyttet herfra, på hvad det er, Læsø kan. Ja. Så i morgen vil vi lave nogle, eller vil I lave nogle forskellige performances rundt omkring på øen, for ligesom at vække nogle af de følelser, der kunne gøre, at hvad er det, man savner og mangler fra Læsø, når man nu er væk. Ja. Og der tænkte vi også, at hvis du er klar på det, at vi kunne hjælpe med at sætte noget af en udstilling op. Og så lave en performance i rummet. Ja. Helt slow motion. Vi ses i morgen. Jeg tænker, nu smutter vi fra Læsø. Hvad tænker I sådan overordnet? Jeg synes ikke, man kan sige, at der er godt gang i ungdommen på Læsø. Nej, det er der ikke. Den er der ikke. Den er der jo ikke. Men jeg synes ikke, vi har mistet håbet for den. Det har vi ikke. Nej, men jeg synes, det var skræmmende, at der var så mange, der havde det. Ja. Især så mange voksne mennesker. Det var ret vildt at høre på borgmesteren sige, at man flytter hjemmefra væk fra øen som 14-årig. Jeg synes, det har været pisse fedt at se jer lave performances rundt omkring på Læsø. Jeg håber så der kan være nogen Læsø-boere, der er flyttet ud i Danmark, der kunne have lyst til at tage tilbage til Læsø og skabe noget fedt for de unge, der ikke er flyttet derfra endnu. Altså det, som jeg havde været overrasket over, var, at nemt det er at komme i kontakt med nogle spændende folk og lave ting derovre. Der er store muligheder, hvis man griber den. Ja. Og sådan, for folk som os, så har det jo været gavebåd. Og sådan bare kunne ringe rundt, og så komme op i et tårn, eller altså, komme ind i en lade. Og, altså sådan, der er jo fri mulighed for det, man har lyst til. Det er bare at gribe den mulighed. Det er også ret vildt sådan. Vi har jo også sidste år været virkelig dejligt på Læsø. Der er fandme dejligt på Læsø. Ja, det er dejligt. Så man kunne jo godt lave noget mere derovre. Altså, det synes jeg kunne være nice. Der er jo ikke nogen, der gør noget. Så på den måde, så er der jo også økonomien til det. Altså sådan, der må være ret mange, der gerne vil se Læsø af deres fødselsdag. Det tror jeg. Tænker jeg. Så det vil være nemt at lave noget kulturelt indslag på det. Men altså, så vi kan konkludere, at Læsø er en fantastisk ø. Ungdommen flytter væk, men der ligger jo faktisk et stort potentiale. Ja. Over and out. Jeg troede, du skulle til at give sådan et fikset håndtryk, ligesom du gjorde med Helge der. Ej, jeg hedder. Når du giver ikke hånd. Fedt.
masser af potentiale for at skabe kunst og kultur på Læsø, også som ung. Men mindre du er 14, så er det udklappen.